Aalborg Teater er familiernes teater. I kan allerede nu glæde jer til vores to fede familieforestillinger. Oplev familiehittet Ronja Røverdatter i marts. Og i vinterferien er store scene fyldt med slik og søde sager, når Hans og Grete finder pandekagehuset ude i skoven. Husk børn fra kun 80 kroner på Aalborg Teater.